Hey, hej Torben. Det er Niklas, der snakker. Det håber jeg, du kunne høre. Jeg vil lige starte med den her. Øh, og det går jeg så i gang med nu. Og jeg synes, at det her amerikanske flag, jeg kan meget godt lide det, men jeg synes, det ser lidt forstyrrende ud i forhold til det andet, så det vil jeg gerne fjerne. Og jeg er ikke så god til det her, så jeg bruger sikkert den allermest besværlige måde at gøre det på. Men det må vi så lige leve med. Så må man tage sådan her, så må man lige, bum, så indstiller den lige selv farven. Det er smart. K. Så kunne vi lige gøre penslen lidt større. Så fjerner vi lige det. Så gør vi den lige lidt mindre igen. Så vi også kan komme til op for oven. Det er jo sikkert ikke den nemmeste måde at gøre det på, men nu er amerikanske flag i hvert fald fjernet. Og så kan jeg ikke så godt lide den her bar heroppe, hvor der står home og paradis og det hele og sådan noget. Den er faktisk meget hellere have herude. Og der bruger vi igen sikkert ikke helt den bedste måde at gøre det på, men den bedste måde jeg går frem til, så der skriver vi det bare lige herude i stedet for. Der skal den i hvert fald ikke være hvid. Nå, det prøver vi lige igen. Så. Yes. Den er lige lidt for stor, så der tager vi lige og gør teksten lidt mindre.
Den vil vi gerne have sådan der. Sådan der, så fik vi jo flyttet den her herned, men så har vi stadig den her heroppe. Det vil vi ikke så godt have, så der gør vi ligesom vi gjorde med det amerikanske flag. Så har vi lige den her funktion. Det vil den så ikke så godt lige. Så kunne det være, at vi lige skulle lave et nyt lag. Så vil den sammen godt. Så kan vi lige gøre lidt før, og så starter vi lige og efterligner den her farve. Perfekt. Okay. Og så kan vi lige tage og fjerne det her. Der er sikkert en nemmere måde at flytte det på, men det er nok ikke lige min stærke side, der billedredigering, så det må du lære mig, hvis det er, Torben. Så har vi flyttet den. Så vil vi gerne have et lag mere. Fordi så vil vi godt så jeg nemlig godt lige lægge sådan et billede oveni her. Det er lidt stort. Den gør vi lige. Hvordan helvede var det, når man gjorde det? Den prøver vi lige igen. Der var den åben billede som lag. Det var vist der den var. Sådan der. Nemlig ja. Og så burde man kunne gøre den mindre. Så burde vi sige fri transformering. Så kan vi gøre med den, som det passer os. Jeg vil gerne lige have den lidt mindre. Fordi så kan den nemlig få lov til at sidde herop og sige, at pege på den her sætning, det er altså herhen til. Nu går det helt galt. Så får vi i hvert fald lige den her herhen. Og så ser det ikke super heldigt ud med den der hvide baggrund der. Så der gør vi det igen med at lige tage den her. Og så tager vi lige og bare maler baggrunden væk. Og der er også sikkert en helt sikkert smartere måde man gør det på, men
Det ved jeg ikke lige, hvordan man gør, så vi tager den lige stille og roligt og maler det hele væk. Og så bliver vi så lige nødt til at skifte farve, fordi den går ind på det her areal. Så gør vi lige penslen en anelse mindre. Så skal vi til her i kanterne. Og så har jeg faktisk gjort det jeg ville, så har jeg fået fjernet det amerikanske flag fra baggrunden, fået fjernet menubaren fra toppen hen til siden, og fået sat en ledende pil herfra og ned til centeret. Så det er sådan cirka det.